darling. There's not much that you can say to stop me from falling in like I am. Da jeg mødte dig, var det ikke i virkeligheden. Det var ikke i sådan en fysisk verden, hvor vi sådan siger hej. Our names in the sand. I den verden, som vi skabte af ord og stemninger, følelser, der farvede i bogstavets forstand benene væk under. De billeder, du malede med dine ord, du var og er i den grad et livsstykke. Tak fordi du gav mig muligheden for at finde mig selv. Tak fordi du greb mig i hvad der mest af alt kunne betragtes som værende et rigt valg. Jeg står her nu på en skamme, og jeg fortæller alle om min kærlighed til dig, og vores kærlighed til hinanden. Jeg troede, at jeg havde oplevet kærligheden og glæden og roen og trygheden, men det havde jeg ikke ægte, før jeg mødte dig. Da vi mødte hinanden, havde vi begge to brug for et badedyr. Et badedyr til at holde os oven vande, til at hjælpe os med at mærke luften og livet. Et badedyr hjælper mennesker til ikke at synke, at kunne flyde gennem livet og til at kunne trække vejret over vandet. Du er mit badedyr, og jeg vil altid være dit. Du er min styrke, når jeg ikke selv har den. Du er min stemme, når jeg ikke kan tale. Du er mine øjne, når jeg ikke kan se. Du gemmer vinger, så jeg kan flyve. Størst af alt er kærligheden, størst af alt er vores kærlighed. Jeg elsker at kende brugår og løbe. Hejsa, hvis du kunne lide den her video, som jeg fik lavet fra Carina og Kenneths bryllup, så ring eller skriv til mig. Så kan det være, det din begivenhed, vi kommer ud og filmer næste gang.